Hej, jeg hedder Thomas Petersen. Jeg underviser på kurset i statistik på smart learning. Her vil jeg lige lave en kort video, der viser lidt om, hvordan siden fungerer. Først har man en fane her med generelle ressourcer. Her ligger der generel information. Der ligger blandt andet en flowplan, der viser, hvordan hele kurset forløber. Så kommer den video, jeg er ved at lave her, kommer jeg til at lægge ovenover. Og den ligger der måske en 3 uger cirka i kurset. Du behøver ikke at se den efter noget tid. Så er der et forum her, hvor I kan stille spørgsmål til mig om statistik. Og I må meget gerne stille spørgsmålene, sådan så at andre også forstår, hvad der foregår. For hvis der er noget, I er i tvivl om, så er det ret sikkert, at de også har samme problem. I stedet for måske at og skrive kun, hvad det drejer sig om, så vil det være rigtig godt, hvis I copy-paster det spørgsmål ind, som I har, hvis det for eksempel er en opgave, sådan så at dem, der sidder og kigger efter det, ikke skal ud og finde det. Det vil være super godt, hvis I kan gøre det. Det er altså inde her i statistikforum. Jeg går lige tilbage igen her. Så ligger der en flowplan, og den viser, hvad vi skal igennem i hele kurset. Så hvis jeg prøver at klikke på den, så åbner der en ny fane her. Jeg har valgt at lade den ligge som et Google-dokument, sådan så at I selv kan tage en kopi af den, download som for eksempel Word-dokument eller som PDF, alt efter hvad I ønsker. Eller I kan også bare bruge den på nettet eller lave en kopi, så I selv kan skrive i den, slette eller tilføje, hvad I nu har behov for. Så hvis vi går lidt ned her, så kan vi se, at det er det første flow, det er den første uge 36, hvad vi skal lave her. På tirsdag den 4. i 9. der har vi et opstartswebinar fra kl. 18, hvor jeg egentlig bare vil vise lidt rundt herinde og forklare omkring, hvordan er opbygningen af selve kurset. Og hvis jeg lige går tilbage igen her, så kan I se, at det flow 1, det har jeg rent faktisk også her. Så hvis jeg klikker her, så kommer jeg ind på flow nummer 1, hvor der så er de her forskellige links til det, man skal læse. De links, der ligger her, det er alt sammen til noget, man skal læse. Så ligger nogle opgaver her. Det er sådan, at hver gang, hver uge, der er opgaver. Det er i starten meget bygget op som nogle quizzer, hvor at man skal gå ind og løse quizzerne, og så er de selvrettende. Hvis jeg prøver at klikke her, så kommer jeg så ind på selve quizzen. Nu har jeg været i gang med den, så den til at fortsætte fra sidste forsøg. Der er altid en videoløsning til den første opgave, så hvis man er i tvivl om, hvordan man skal løse opgaven, så kan man se videoløsningen heroppe. Så det er altså en video, der passer præcis til den første opgave. Så er der 2 efterfølgende opgaver. Det er spørgsmål 2, altså opgave 2 her. Det er samme type spørgsmål, men det er med et andet datasæt. Så her er et datasæt med 847 observationer til opgave 2. Her er et datasæt med 634 observationer til opgave 1, hvor der altså også er løsning. Så hvis man er i tvivl, så ser man videoen undervejs, og så kan man forsøge helt selv at løse de efterfølgende 2 opgaver. Og det er altså samme type spørgsmål her. Så hvis jeg lige prøver at gå tilbage igen, så vil det sige, at når der er sådan et ikon her med et flueben, så er det altså afleveringsquizzer. Så der er først en quiz med beskrivende statistik, en lidt sværere en med diamanter. Den første quiz, det er multiple choice, hvor man klikker det svar, man mener er korrekt. Den næste skal man selv skrive svar i. Så kan det godt være i starten, hvis man ikke har så meget styr på Excel, at det er svært at huske, hvordan det hele nu fungerer. Så jeg har lavet et link til basis Excel-undervisning, kan man sige. Der er nogle videoer, man kan se og forsøge at gøre det samme. Men måske mere relevant for mange er, hvis man har svært ved pivottabeller, når man skal sortere data osv. Så der har jeg også lagt et link her, hvor man så kan se videoer og hente datasæt og forsøge at gøre det samme som i videoerne. Og denne her med pivottabeller, der er en selvtest, der minder en del om den selvtest, I faktisk har herover. Det er samme type datasæt med realkredit, det er lidt andre spørgsmål, der relaterer sig mest til pivottabeller.
Så det er altså flow nummer 1. Hvis man vil se næste flow, så kan man klikke her. Man kan også gøre det, at man har en indholdsfortegnelse åben i siden. Hvis jeg klikker på hamburger-ikonet her, så får jeg indholdsfortegnelsen frem. Så kan man hurtigt gå ned igennem flows her. Så det er også en mulighed. Jeg synes måske, det er rarest og mest overskueligt at benytte denne her opsætning eller springe videre her til nogle af de andre flows. Så hvis jeg nu klikker her, kommer jeg hen til flow nummer 2-6. Så når jeg kigger her, så kan jeg se, det er flow nummer 2 til uge 37. Der er igen en masse teori, opgaver. Så ligger der nogle skabeloner, man kan benytte til at besvare opgaverne. Og så er der nogle afleveringer, nogle quiz-afleveringer, der ligger her igen. Der er 3 styk her. Og så flowet efter. Der er igen også quizzer og en masse teori. Hvis jeg lige hopper op her, så kan man se, at der også er nogle kommende begivenheder. Udover quizzerne, der er hver uge, hvor at, de altså er selvrettende. Jeg går selvfølgelig ind og følger med, hvordan det går med besvarelserne. Men udover det, så er der nogle eksamensopgaver. De kommer først lidt senere, for vi skal altså lige kunne lidt inden. Så den første afleveringsopgave med eksamensopgaver ligger 14. oktober. Det er altså afleveringsfristen for den. Og det er en opgave 2 i et eksamensæt, for vi har ikke nået det hele endnu. Men det kan man altså godt løse, opgave 2 her 14. oktober. Og så følger det så ellers efter med 3 fulde eksamensopgaver senere i kurset. Det er lidt meget, og den sidste har jeg da også sat som en frivillig, for de er lidt store opgaverne. Og det er nok hårdt i starten, men jeg lægger videoløsninger ud, så snart man har afleveret, så man kan se, hvordan jeg foreslår, man løser hver enkelt opgave. Så er der også en statusbar her, hvor man kan følge med i, hvor langt man er nået. Så den bliver grøn efterhånden, så man kommer igennem kurset. Så kan man se, hvordan det går med fremdriften i kurset. Så det er altså den måde, det virker på her. Jeg skal også lige sige, at bogen, det er jo en online bog. Så hvis man ikke har købt bogen, så kan man gå ind på tepedo.dk og hente bogen. Det er den bog, der hedder Smart Learning, Statistik for Smart Learning. Når man skal hente bogen, så først køber man den ved tilmelde nu, og så bagefter kan man logge ind på bogen. Hvis man er lidt i tvivl om det, så er jeg lagt hernede i bunden, har jeg lagt 2 videoer, der viser, hvordan man køber adgang, og hvordan man logger ind. Jeg har jo adgang, så jeg prøver lige at logge ind og vise, hvordan det foregår. Nu er jeg faktisk allerede logget ind. Nu kunne jeg lige prøve at logge ud for sjov. Så her der skriver jeg altså min mailadresse, som jeg har oprettet med, og så angiver jeg så min adgangskode, og så logger jeg ind. Så er jeg inde i bogen. Man skal være logget ind for, at man kan bruge linksene, så ryger man direkte derhen, hvor linksene relaterer sig til. Så hvis jeg nu gerne vil læse om konfidensinterval for andelen, så kunne jeg klikke her. Så kommer jeg ind her, hvor det drejer sig om konfidensinterval for andelen. Og så kan jeg gå frem og tilbage i bogen her. Og jeg kan også gemme indholdsfortegnelsen, der er herude. Her har en oversigt over kapitlerne. Og her ligger også jo de selvtest, som også ligger direkte inde på siden. Men jeg tænker, at I tager dem inde på siden. Det er lidt nemmere. Så hvis jeg lukker her, så har jeg ikke den til at forvirre mig. Så kan jeg gå frem og tilbage med piletasterne. Og jeg kan også gå ind og rette, hvis jeg gerne vil have, at størrelsen er større eller mindre. Eller en anden skrifttype eller farve, eller hvad man nu synes er bedst her. Man kan søge i bogen ved at skrive, hvad man skal søge efter her. Så viser den, hvilke sider at de her ting er på. Der er selvfølgelig mange sider, hvor der står noget med statistik. Så det er den måde, at bogen virker på. Så hvis jeg lige går tilbage her, så har vi altså menuen heroppe, hvor man kan vælge at gå hurtigt frem og tilbage, eller man kan bibeholde det udseende her. Men jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal ses. Det er på tirsdag. Jeg ved godt, det er lidt hurtigt, men det er bare, hvis der er nogen, der er lidt i tvivl om, hvordan det hele fungerer, vil jeg gerne lige holde et hurtigt online webinar. Man kan også se inde i flowplanen her, der kan I se, hvornår vi har webinarer, og hvordan man kommer derhen. Så hvis man klikker her, kan man klikke sig videre. På linket her, så kommer man ind på
online klasseværelse. Man skal første gang lige downloade en lille app for, at det fungerer. Man kan også bruge iPad eller iPhone, men det kan vi også lige tale om på opstartswebinaret. Så ligger der også links her, hvis man ikke lige vil gå ind på selve kursussiden, så kan man egentlig gå direkte ind til linksene fra selve flowplanen. Og der kan man altså også gå ind i linksene. Der var flow nummer 1, så efterfølgende, så kører de ned efter her med alle de flows, og man kan se, hvornår vi har webinarer. Det er skrevet ind i vores flowplan, datoen og tiden. Og hvordan der er med opgaver og hvilke quizzer man skal lave osv. Så jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses på tirsdag kl. 18 allerede.